vores styrker. Det handler ikke om vores svaghed. Og det er et eller andet sted, dem vi skal til at fokusere noget mere på, sådan at vi får alle styrker. Fordi alle har rigtig mange styrker, og det er dem, vi skal have endnu mere i spil. En hel del af jer, det kunne jeres personprofil måske godt sige, og tyde lidt på, at der er nogen, der måske har været en lille smule nervøs for det. Hvad er i sjælen? Og det kan jeg sige, vi skal helt ind i sjælen. I bliver klogere på jer selv. I bliver forhåbentlig også klogere på jeres kollegaer. Jeg har aldrig hørt det endnu, men det er sjældent, vi ser, at et menneske har hele sandheden inde i hovedet om, hvordan tingene skal gøre. Bare lige 3 minutter. Hvad forventer I af den her dag? Det var det samme spørgsmål, bare venter. Præcis. Rigtig godt. Så det du siger, det er noget med udviklingspunkter? Yes. Ja. Det er at fortælle lidt omkring den her profil, personprofil, som I har udarbejdet. Hvad er baggrunden for det? Og så vil vi gå ind i de enkelte, som vi kalder de dimensioner. Det fungerer for mig. Jeg skal lige prøve at se, om jeg kan komme af med den her opgave, for den passer meget bedre til hende eller ham. Der ligger opgaven langt bedre, end den gør med mig. Så er der ingen grund til, at jeg bruger dobbelt så meget tid på, hvis hun kunne bruge den halve tid på det. De introverte siger ikke så meget. De byder ikke så meget ind. Og derfor kan de ekstroverte godt synes, kom nu til ord, for du sendt i dybden med det. Man har det sådan, man ved lidt om, hvad er der. Det er 2 minutter. Ja. Jamen, vi kan ikke være for... Prøv at stille dig, Susan. Nej, ikke så meget. Bræk her omkring. Kommer der. Det går stærkt med det bræt der. Er du med, Monika? Jeg ved det ikke helt. Det vil være lige før, ja. Så skal vi vinde. Har du den? Har du den? Spand 4. Hvordan i forhold til selv? Ja, I gjorde det, men der har også været nogen, der har gjort det mere, end I gjorde. Ja. Fordi det er netop der, når man synes... Jamen, jeg synes faktisk... Prøv at tage en snak om fiske forskellige ting op og røre. Og så ja. Ideen er, at man skal bruge det meste af det der. Jeg skal se det, du fotograferer. Nej! Jeg skal se det, du fotograferer der. Man kan ikke se, hvordan den ligger. Ja. Er det for langt? Ja. Det er lidt for gammelt for mig. Jeg er jo... Tak for i dag. Det har været hyggeligt at være sammen med. Jeg håber også, at I er hyggelige. Og jeg håber, at I får en hyggelig time eller 2, eller hvor langt I nu har lyst til at blive hængende. Og så er vi ses snart. Tak for det. Og når folk nærmer sig et sekund per mand, så er de rigtig dygtige. Og der er ikke nogen, alle hold er på et sekund per mand eller lavere her. Så det er helt specielt godt. Jeg vil også gerne lige have lov at sige tak til I tre, Bent og Kirsten og Søren. I har gjort det rigtig, rigtig godt i dag. Og det vil sige, det har de jo ikke haft mulighed for, hvis ikke I har været her. Jeg synes, alle har gjort det fantastisk godt i dag. Jeg synes, I har været gode til at passe på hinanden og på jer selv.
Og det synes jeg nu også, at I har været rigtig gode til at guide os igennem. Så jeg synes, at I skal have en ekstra hånd for en super.